God aften og velkommen til aftens udgave af Horisont. Vi vil i aften vende blikket mod vores nordiske nabo Sverige, som vi vil stille skarpt på. Som i så mange andre lande har finanskrisen også gået sin ubarmhjertige gang i Sverige, hvor den har vendt op og ned på svenskernes økonomi. Derfor har vi draget mod nord, hvor vi kigger nærmere på landet, som er kendt for at ofre sig den ene kæmpe koncern efter den anden. Vi vil i løbet af indslaget komme nærmere ind på Sveriges statistikker, hvor vi vil kigge nærmere på den proces, som de har været igennem både under og efter finanskrisen. Ja, og ifølge vores kilde CIA, så betyder det, at for hver 1000 indbyggere, der er i Sverige, så bliver der født 10,33, mens der dør 10,22. Det vil sige, at de har en lille stigning, og på den måde så vokser deres land hele tiden befolkningsmæssigt. De har en stigning på 0,18% plus indvandrere. Sverige er et land på lidt over 9 millioner mennesker, hvor deres indtægter primært kommer fra industrien, som teknologi, robotter, computere, telefonselskaber og medicin. Og her har vi et diagram over aldersfordelingen i Sverige. Og vi kan se på diagrammet, at der er ikke særlig mange børn, der dør i deres første år, ligesom der f.eks. vil være, hvis vi har set et diagram over Afrikas befolkning. Og samtidig kan vi også se, at svenskerne bliver forholdsvis gamle. Og den er meget sådan godt fordelt over alle aldre, indtil man jo dør der, når der er 80. Og vi har fundet tal, som viser, at der kan blive født 10,33 børn per 100 svenske indbyggere. 1000. Ja, og ved arbejdsløsheden der har vi udarbejdet et schema her, hvor man kan se, hvordan arbejdsløsheden i Sverige har været de sidste 6 år. Og som man kan se, så er den langt stabil her med 6,1 og 6,2, og så kommer finanskrisen til her, så er den steget 2%, hvor den så har lagt de sidste par år. Og i og med, at der har været finanskrise, så er hjulene gået lidt i stå, og derfor så har der ikke været behov for at producere nær så meget. Og det er jo det, der forklarer, hvorfor at arbejdsløsheden er stigen, fordi virksomheden er nødt til at fyre folk. Ja. Og så lidt om den svenske partipolitiske udvikling. Det svenske partisystem fungerer fuldstændig på samme måde som det danske, og indeholder partier som Kristendemokraterne, Venstrepartiet og Sveriges Socialdemokratiske Parti. Alle disse partier findes også i det danske samfund, blandt andet som en del af Folketinget. Ideologierne, der indgår i den svenske politik, er også primært de samme, som der eksisterer i det danske, altså liberalisme, socialisme, nationalisme osv. Den eneste generelle forskel på den danske og svenske politiske styring er, at den svenske konge ikke skal godkende nye lov, før de træder i kraft. Ja, og en af de politikker, som de har ført, det er pengepolitik, hvor den svenske regering lige har gået ind og sænket renterne, og på den måde så har de prøvet at få gang i hjulene igen. Så de har ført en lempelig pengepolitik. Nu vil vi så overlade pladsen i studiet til Søren, som vil komme og fortælle lidt om indekstal og BNP'en for Sverige. Goddag. Her har vi så en graf, der viser BNP's, eller Sveriges BNP per indbygger. Vores indekstal det er 2005, og her var BNP'en på 33.000 US dollars. Og her kan vi så se, at grafen den er delvis stigende frem til 2007, hvor den så tager et dramatisk stykke, og det er primært på grund af finanskrisen, der finder sted på det tidspunkt. Men den dykker så helt ned til 2009, hvor BNP'en den ligger på 31.500 US dollars. Og det er så et dyk på 5%. Men herefter så bliver grafen positiv igen, og den stiger så helt op til her i 2011, så stiger den op til 41.000 US dollars. Og det er faktisk en stigning på 24% i forhold til 2005. Her kan vi se den samlede BNP for Sverige. Og vores 2007 det er vores indekstal. Og her lå den på 46,1 milliarder dollars. Man kan så se, at den er stigende frem til 2008, hvor den lå på 47 milliarder dollars. Men herefter så går den nedad, eller så går den ned ad bakke, tager et dramatisk stykke ned til 2009, hvor vi igen har den laveste punkt på BNP'en, som vi også så i den personlige graf. Og her er den helt nede på 45,8 milliarder dollars. Derefter så har den så en meget drastisk stigning frem til 2012, hvor den er helt op på 52,5 milliarder dollars. Og det er en rigtig god stigning for et land, der ligger her i en krise. Yes, og man kan se, at grafen her i forhold til den anden, de er faktisk meget ens. Det var alt for mig, og tilbage til studiet.
Når det kommer til det svenske boligmarked, har jeg fundet nogle artikler inde på Berlingske Medier, som har skrevet således. De mener, at siden 2000 der er boligmarkedet steget med ca. 105%, og hvis man vurderer det op til Danmark, så er det kun steget med 85%. Derudover så skriver de også, at de svenske lejligheder var på 12 måneder steget med 14%, og man mener, at boligprisen kunne sættes ned med mindst 25%. Den forventer, at det i år vil blive faldet cirka med 7%. Så har vi et kort over Sverige her. Vi har Nordsverige, Sydsverige og Øst og Vest. Og her, hvor det er markeret med grå, det er fordi, der er flest skov heroppe. Der er rigtig meget skovproduktion. Og så her, hvor det blå skiller, der er meget befolkning, og især helt hernede i Sverige er der rigtig mange befolkninger. Det er selvfølgelig også der, hvor de attraktive og dyre lejligheder og huse er. Når det kommer til inflation, plejer man at sige, at en god inflation helst skulle ligge på omkring de 2%. Og hvis man kigger på den svenske her, så kan vi se, at de seneste 6 år, der har den svinget rigtig meget. Og inden finanskrisen ramte, der lå den på ca. 2,2, hvilket vil sige er rimelig godt. Men derfra så er den gået meget op og ned, og den har faktisk været helt i minus. Og en af årsagen til, at den svinger meget, det er blandt andet, at det kan blandt andet være fordi, at svenskerne de har ikke bundet deres krone på samme måde, som vi danskere har. Det vil sige, at vores krone har vi jo bundet til den euroen, så den hele tiden følger euroen i cirka på en pris omkring de 7,5. Men det har svenskerne ikke. Den er, hvad kan man sige, er en fri mønt.